Det antages, at solkraftværk er en vældig god og progressiv måde at udvinde energi på. Solcellepaneler bruger ikke drivstof og slipper ikke ud skadelige gasser. Solkraftværk har imidlertid en svært ubehagelig egenskab. De ødelægger elektriske systemer. Lad os finde ud, hvordan dette sker. Strømproducenter og forbrugere er koblet til et enkelt energinet. Da det må opretholdes en balance mellem produktion og forbrug af elektricitet. Balancen i energisystemet er vældig vigtig. Et hvert afvik fra balancen i nogen retning fører til dårlige konsekvenser. Hvis det er mangel på energi, slutter udstyret at virke. Hvis det er for mye energi, kan enhederne brænde ud. Traditionelle kraftværk, termiske, kernekraftværk og vandkraftværk producerer elektricitet påliteligt. Når som helst på døgnet i enhver årstid, generationen deres er forudsigbar. Solkraftværk producerer strøm intermittent. De har årlige, sæsonmæssige og daglige svingninger. Generationen kan variere mye i løbet af dagen på grund af vejret. Solen gik bag en sky. Strømproduktionen faldt. Himlen klarnede op. Generationen øgte. Dermed skaber solkraftværk bølgelignende generation med uforudsigbare topper og daler. Selvom andelen solkraftværk er liten, jævnes den fluktuerende produktionen ud af mere stabile typer kraftværk. Men når andelen solkraftværk bliver betydelig, ødelægger det hele det elektriske netværket. Dette var akkurat det, som skete i Spanien i april 2025. Elektriciteten har forsvundet fra hele den iberiske halvø. Spaniens solkraftværk er slået af. Faktum er, at Spanien er det sørligste europæiske landet. Det er mange klare soldater gennem hele året. Forholdene for solcelleproduktion er ideelle. De sidste årene har Spanien produceret mere strøm end landet forbruger. Spanien eksporterer strøm. Mængden strøm produceret af solkraftværk i Spanien øger raskt. Generationen blev øget ved at koble sammen flere solfotoceller. Energiselskaber tager overskudsstrøm fra vanlige indbyggere ind i det generelle strømnettet. Fra de små solcellepanelerne, de har installeret på hustakene sine. Dermed oversteg andelen solenergiproduktion i Spanien 15% af den totale produktionen. Mærk, at andelen kulkraftværk har sunket betragteligt, som giver stabil generering af strøm. Lad os nu se, hvad som skete. Hvor? April. I Spanien er temperaturen vældig behagelig, plus 18, plus 25 grader Celsius. Det er ikke nødvendigt at slå på hverken opvarming eller køling. Solen står højere op sammenlignet med vinteren. Ved middagstid er solenergiproduktionen på sit højeste. Solcellepanelene lever det store mængder strøm til strømnettet. Det spanske strømnettet klarer det ikke at slå af overflødig generering. Strømnettet klarer det ikke at bruge op overskudsenergien. Strømnettet klarer det ikke at overføre overflødig strøm noget sted. En farlig ubalance har opstået. Generationen oversteg forbruget betydeligt. Og så blev nødafstængningssystemet aktiveret. Dette er en forhåndsplanlagt og konfigureret handling for ikke at skade forbrugernes udstyr. Strømmen gik ud over hele den iberiske halvø. Fordi det er mange uregulerede solcellepaneler koblet til strømnettet over hele halvøen. Den høje andelen ureguleret og usvejset solenergiproduktion er den virkelige årsagen til den spanske energikollapsen. Solceller har eksisteret længe, men de blev ikke brugt i stor skala på grund af deres lave effektivitet og kaotiske generering. Hvorfor er Europa nu så insisterende på at bygge solkraftværk, hvis de er ustabile og farlige for strømnettet? Fordi Europa har et alvorligt energiproblem. Vi skal snakke videre om dette.